Vi skal ud og prøve den nye folkevogn op. Det er en lille bil i A-segmentet. Den vi skal ud og prøve nu, det er en high up. Det er det højeste udstyrsniveau. Og den koster 117.000 på listeprisen. Lad os komme ud og køre. 75 heste. Man kan vælge start stop i den her, men kun 3-dørs udgaven. Vi har 3 cylindre at gøre godt med, og det kan man sådan set høre. Det er en overraskende hård undervogn. Så noget, det kunne godt ligge op til lidt frisk og sjov kørsel. Der er meget, meget direkte kontakt med vejen her. Den er meget sådan livlig i styringen. Jeg ved ikke, der er et eller andet over den her bil, som føles sådan lidt gammeldags på en eller anden måde. Lidt ligesom hvis man har været ude og køre i en Lupo eller en Fox eller altså... Vi er ikke pakket ind i et stort lag elektronik. Det er sådan en, det er sådan en meget reel oplevelse. What you see is what you get. Selve designet står jo ikke en Fiat 500 noget tilbage. Man kan godt se, hvad de har fået deres inspiration fra. Ja, til gengæld meget lydløst, når vi holder stille. Motoren. Men så kan man så ellers høre den, når man skal i gang med at lave noget. Høj. Okay. Den accelererer faktisk fint af at være... til lille motor. Man kan rejse sædet op og ned og rattet lige op og ned, men ikke frem og tilbage. Der er sådan det lidt sjove fænomen, at hvis jeg skal have rattet sådan ned, hvor jeg sådan kan sidde og slappe af med det, så kan jeg ikke se den øverste del speedometeret. Men så er det jo ikke min skyld, hvis jeg kommer til at købe det. Forbrugsmæssigt, der er den også helt op i... I klasse med alle konkurrenterne, der er ikke så meget at komme efter der. Og du får stadigvæk ikke voldsomt meget udstyr. Altså det er noget med, at der er noget lækkert højglans her og indfarvede spejle. Og det er ikke de store ting udstyrsmæssigt, du får med. Instrumenteringen, der er vi også en generation bagud. Det er folkevogn, det er virkelig nemt at aflæse. Der er slet ikke nogen slinger i valsen. Det er meget lækkert at se på. Men måske også lidt kedeligt. Den her bil har kun 3 døre. Til december så kommer den i 5 døre. Så man skal lige skubbe sædet her for at komme ind bagved. Og så skal man klikke den tilbage igen. Det er ikke sådan helt nemt, men sådan er det jo med 3-dørs biler. Men når man så er kommet herop, så er der faktisk ret fornuftig plads. Men en af grundene til, at der er fornuftig plads, det er, at der er kun lavet plads til 2 personer. Der er ikke nogen sele i midten. Så til 2 personer heromme, så er det meget fornuftigt. Bagagerummet er op. Det er ikke så stort, men det er det jo ikke i den her type biler. Til gengæld så i det her udstyrsniveau, der er der sådan en dobbelt bund her. Så hvis man ellers fjerner den her helt eller kører den ned, så er det faktisk et rimelig okay bagagerum. Det er absolut til at leve med. Der er selvfølgelig ikke noget reservehjul, der er kun skumanlæg. Der er sket noget til folkevognen siden Foxen, det må vi sige. Der er blevet udviklet en rigtig moderne bybil, der kører langt på literen. Vi har fået sikkerhedsudstyret helt på plads. Vi har fået brændstofforbruget på plads. Vi har fået stjernerne i NCAP. Det hele er på plads på papiret. Noget af det, der har overrasket mig rigtig meget, er køreoplevelsen i den her bil. Den føles sådan lidt gammeldags på en eller anden måde. Du har en meget direkte, hård undervogn. Som måske ikke helt taler til segmentet af sådan en lille smart bybil i virkeligheden. Det skulle man så tro talte til de mere sportige køreegenskaber, men motoren støjer. Det er en 3-cylindret motor, som der skal arbejdes med for at få den til at yde præcist. Det var faktisk dog den største overraskelse ved den her bil. Når så det er sagt, så vil jeg sige, at folkevognen er kommet med i et segment, hvor man er nødt til at være i Danmark med et ganske seriøst bud på en bil prismæssigt, sikkerhedsmæssigt, designmæssigt osv. Så tillykke med det.